Jeg vil gerne snakke om et nyt produkt i dag, eller nyt om nyt, jeg ved ikke om det er nyt, helt nyt. Ja, jeg tror jeg som har hørt meget om den. Den hedder Black Mask. Jeg fik den tilsendt af en fyr, der hedder Rasmus. Han har sit eget smykkefirma, eller accessories firma, hvor han sælger en masse smykker og solbriller og alt muligt til en billig pris. Hans firma hedder AMK Jewelry. Jeg ved ikke om I har hørt om den. Han sendte mig til den her Black Mask, hvor jeg så skulle prøve den, så der er en lille anmeldelse om den. Ja, den her Black Mask, hvad jeg kan sige, den er virkelig, virkelig, virkelig god. Jeg tror, jeg har set den mange steder på nettet, af muligt, hvor de siger den. Jeg har set den til virkelig dyre priser, men den her den koster kun 75 kroner. Ja, altså, man starter så med, at den er sort maske, ting der. Man renser først ansigtet, og så påfører man så den her maske, undtagen de områder, hvor øjnene og munden og så videre. Vi sætter den så på der, og så er man så tør 20-30 minutter, lader den tørre og størkne, og så begynder man langsomt at rive masken af, og så kan man bare se alle de urenheder, der bliver taget af. Urenheder, alt skidt i det, altså det bliver taget af, og man kan bare se det i masken. Det lyder ret klamt. Det så også ret klamt ud, men det er altså virkelig godt. Fordi ens hud efter den føles så ren, så blød, så det er sindssygt. Seriøst, jeg anbefaler den her maske virkelig meget. Den er virkelig nem at bruge, og din hud efter føles bare fantastisk. Seriøst. Jeg har prøvet mange ansigtsmasker før. Jeg har prøvet virkelig mange renseprodukter før. Og det her det er faktisk den første, jeg føler virkelig virker. Seriøst, jeg har rigtig mange urenheder, og jeg er rigtig usikker omkring min hud. Jeg plejer at bruge rigtig meget makeup og alt muligt for at dække det. Men efter jeg har prøvet den her, altså helt seriøst, efter jeg har så renset ansigtsmasken af og skyllet det med koldt vand, og så sat en creme på, så kunne jeg rent faktisk bare gå udenfor på gaden, uden at rigtig føle mig usikker omkring min hud. Fordi ens hud føles så flot, så blød og så ren, og man føler ingen trang til at sætte makeup på, altså til piger, ikke? Ja, altså jeg anbefaler den virkelig meget. Den koster 75 kroner. Jeg har set den så mange steder til dyre priser, men den koster 75 kroner. Fragten koster 10 kroner, og du får den i løbet af 1-5 dage. Jeg fik den i løbet af 1 dag. Seriøst, virkelig. Piger, drenge, mænd, kvinder, damer, whatever. Jeg anbefaler virkelig til at bruge den. Især ikke dem, der har urenheder. Jeg hørte fra en, der virkelig har urenheder. Altså virkelig mange urenheder, og virkelig er usikker omkring sin hud. Jeg anbefaler den virkelig. Ja, du kan købe den 75 kroner, plus der er en masse andre smykker og alle mulige accessories til en billig priser inde på hans hjemmeside, der hedder www.rmkjewelry.dk. Virkelig, den skal prøves. Jeg mener helt seriøst. Den er billig. Jeg tror, det er den billigste Black Mask, jeg har set hidtil. Indtil videre er den billigste, jeg nogensinde har set. Og det er præcis de samme som andre Black Mask. Seriøst. Den koster 75 kroner. Sindssygt hyggeligt.